Midt om natten er vi fremme ved hotellet i Addis Abeba og starter næste dags eftermiddag med at tage på Nationalmuseet. Her er hovedattraktionen 3,3 millioner år gamle Lucy. Det er hendes knogler, der ligger her, eller rettere sagt kopier af dem. Originalerne er udlånt for tiden. Der blev fundet utrolig mange gamle fossiler i Etiopien. Her er det meget gamle rester af elefanter. Museet rummer også rester fra kejsertiden. Her er det kejser Haile Selassies tronstol. Vi kører forbi det store Mercato markedsområde, som med sine 11 kvadratkilometer påstås at være Afrikas største. Vi besøger Treenighedskirken, hvor kejser Haile Selassie er bisat. Vi forlader Addis Abeba og indleder turen sydpå. Kornsorten tef, som anvendes til at fremstille en pandekage-lignende brød. Melka Kuntura, et område, hvor der bliver fundet utrolig mange fossiler. 1,6 millioner år gamle Turkana-bøje. Et af udgravningsfelterne. Hvis man kigger godt efter, kan man se, at det vrimler med knoglerester. Der er Melka Kuntura en af de mest vigtige. Klippekirken er Dadi Mariam. Den er 600 år gammel. Altså ikke nær så gammel som Klippekirken eller Lalibela, men bygget på samme måde. Mariam betyder Maria, og Maria har en fremtrædende rolle i den koptiske kirke. Et par munkeceller, også hugget ud i klippen. Vi kører ind til den historiske gravplads Tia med ca. 40 steler fra 1100-tallet. Sådan har man fundet skeletterne, de sad ved. Okay, can take the picture, go to in group A, it is a different steles. Så stenbruget ligger 1 kilometer herfra, så mener man brugte de huller til. Vi overnatter i Hosanna og fortsætter næste dag sydpå. På de lange kørestrækninger er det rart en gang imellem at komme af bilen og gå. Her høstes tef, og det sker som altid
med sejl. Vi besøger en familie af garagefolket. De ernærer sig først og fremmest med pottemageri. Alle huse er opdelt i 2 dele. En for mennesker og en for dyr. Man har de unge kreaturer inden døre af hensyn til hyænerne. Vi får vist, hvordan man laver en kande. Da man ikke har drejeskive, ja, så må man selv dreje sig rundt om emnet. På mindre end 15 minutter er kanden færdig med hank og tud og det hele. Og det er næppe til at se, at den ikke er drejet på en skive. Vi spiser frokost i Soto, inden turen går videre sydpå igen. Vejene er nu med meget dårligere, og vi har hyppigt punkteringer. Det er ved at være skumring, og der er en voldsom trængsel af køer, der skal hjem til landsbyerne. Vi er nået frem til Aberminch, og her er udsigten fra vores hotel. I det fjerne kan man se de 2 søer af Baja og Chamo. Bavianerne patruljerer rundt på hotellets område. Så er der igen trængsel og køer. Denne gang skal de ud på græs. Vi besøger Dorse-folket. Deres huse minder om elefanthoveder. Det er mændenes job at væve, og kvindernes job at spinde. Men jeg synes, de er så dygtige til at forklare. Det er vældig flot. Og så fragmenterer det. Lukker det af. Man udnytter de falske bananer. Først river man alt det bløde fra stænglerne. Så fermenteres det i ugevis. Så skæres det igennem for at skære de sidste fibre over. Og så bages der brød af det. Man vil naturligvis gerne sælge nogle af produkterne til turisterne, og der laves små gæstehuse, så man kan overnatte. Vi får demonstreret lidt krigsdans.
Vi besøger Dorsernes marked. Vi forlader markedet og går lidt ud af landevejen. Det er kvindernes arbejde at slæbe varer til markedet. Vi skal på sejlturen på Shamosøen. Har rigtig mange flodheste, krokodiller og pelikaner. Tourists are not attacking them, so confidentiality there. Fiskerne smider lidt fiskerester ud, og straks vælter det til med pelikaner. Og se, hvor de glider hen på. Ja, de ser lige landingshjulen ud, og så... Også enkelte marabustorke. Og en enkelt isfugl. Der er masser af fisk i søen, så krokodillerne har rigeligt at spise, og skulle derfor være ufarlige for mennesker. Vi fortsætter sydpå mod Djenka. Her er en masse bistader hængt op i akacietræerne. På vej til arbejde ude i markerne. Der bliver bygget masser af nye veje hele vejen ned igennem landet. Men spørgsmålet er, hvornår de bliver taget i brug. En glans der. Det nærmeste vi kommer bjergkørsel. Vi er nået til Djenka, hvor vi skal overnatte. Vi forlader Djenka for at køre vestpå ind i Omodalen. Vi skal besøge mursierne, bedre kendt som tallerkennægerne. De er meget bevidste om, at der kan tjenes penge på at lade sig fotografere. Vi får frokost med unge mursikvinder som tilskuere. De har endnu ikke fået læbeplade i. Vi drejer fra
og køre ned mod vores lejrplads i Imago Nationalpark. Vi bor i udmærkede tremandstelte, så der også er plads til vores kufferter inden døre, så ikke bavianerne kan komme til dem. Vi bor tæt på floden Neri, som man også kan bade i. Køkkenfolkene har travlt med aftensmaden, mens vi går en tur op til et udsigtspunkt. Makro. Så kan jeg dårligt få den. Makro. Det er den nemme. Det er en flot udsigt. Der er ingen træer, der generer. De sidder på en stor sten. Tidlig næste morgen bliver vi vækket af kolobusaberne. Der bor her, og afhængig af årstiden. Og Floderne er selvfølgelig ude over at være vandforsyning, også velegnet til tøjvask og bilvask. Vi kører sydpå og vestpå igen mod Umofloden. Selvom det er den lille regntid, får vi kun regnbyger et par gange. Vi besøger Karo-folket. De bor her på bredden af Umofloden. De har også lært, at der er penge i at lade sig fotografere, men de er ikke nær så aggressive som mursierne. Vi overnatter i teltlejr tæt på Umofloden, hvor der i øvrigt også er krokodiller. Der er mange kæmpe store termitboer. Vi er på markedet i Turmi. Her er det hammerfolket, der kommer. De små skamler alle mænd bærer rundt på, så de er fri for at sidde på jorden, når de passer på deres kvæg. Kvindernes skørter består af 2 stykker gedeskind. Kvinderne ruller håret i en blanding af smør og okker. Der er gang i kogningen af hjemmebrygget øl. Det man ikke kan købe på markedet, kan man vel få her i supermarkedet. Vi skal ud til en hammerlandsby, hvor vi skal overvære et tyreløb. Det er kulminationen på en 3-dages fest, hvor en ung mand går fra at være ung til at være voksen. Han er sandsynligvis et par 20 år. Og der drikkes hjemmebrygget øl i store mængder.
Hammerkvinderne har den skik, at de lader sig piske af de unge mandlige slægtninge. Sårene på ryggen er bevis på deres mod, uafhængighed og evne til kærlighed. Den unge mand, det hele drejer sig om. Han har ladet sit hår gro i lang tid, og efter tyreløbet får han klippet det af. De unge mænd gør sig klar inden piskningen. De skal først sminkes. Kvinderne opildner mændene til at piske sig. Så er der fællesdans, som mest består i, at mændene synger og hopper højt, mens kvinderne løber lidt frem og tilbage. Så er det ved at blive gjort klar til tyreløbet. Det er i virkeligheden 5 stude, der skal hoppes hen over. Tre gange frem og tilbage, når det hele er overstået. Mellem solen går ned, går det hjemad igen. Så er der pludselig trafikkø. En bil er kørt fast. På hotellets område går der en dik-dik. En meget lille hjorteart, der vejer højst 6 kilo. Vi er på markedet i Dimeka. Her kommer både banner og hammerfolk. Vi skulle egentlig have været til Turkana-søen sydpå. Man kan ikke få lov til at køre derned. Vi kører i stedet for vestpå uden til Omefloden. Vi skal over på den anden side af floden og besøge en ny kartonlandsby. Som en slags.
qaydina malu Der kunstvandes med vand, der bliver pumpet op fra Omofloden. Det er ikke mange vilde dyr, vi ser. Her er dog på antiloper. Sidst på dagen besøger vi en hammerlandsby tæt på hotellet. Yeah, you will try. Try this. En kvinde er i færd med at lerkline sit nye hus. Ja, du kan godt. Putin den ikke. Vi skal nå på igen, men starter dog med at først vandre og dernæst køre et godt stykke østpå. Det er all go out. Vi kommer ud i et område, hvor man dyrker meget bomuld. Vi nærmer os Konso, hvor vi skal bo. Der er marked i byen, så der er en vældig trængsel. Jeg tror gerne, vi vil være fri. Vi bor i en helt ny lodge. Mange af husene er stadigvæk under opførelse. Og vi spiser også udendørs, for restauranten har ikke fået tag på endnu. Konsofolket ledes af en konge, som bor oppe i en compound. Vi kører op for at besøge ham. Han er dog ikke hjemme. Their own compound. This is the king's compound. Der laver man øl i de der store beholdere. Og det bliver altså det der. Ja, højre. Venstre, undskyld. Er den ikke flot? Der er også en her. Kongens hus er som det eneste låst af, så vi kan ikke se det indeni. Vi forlader compounden og går ind i en skov. Her ligger der et stort vandreservoir. Der burde faktisk være vand i det. Nu er det været en lille regntid. Længere inde i skoven ligger kongernes begravelsesplads. Especially in this area, we have passed 19 totems, and most of them fallen down, and some. Vi kører et godt stykke ud på landet og besøger en konsulandsby. Børnene har skolefridag, så de er alle sammen omkring bilerne. De unge, ugifte mænd bor i særlige huse for sig selv i udkanten af landsbyen. Take care of their children. They are looking. Vi besøger skolen. Her går 1500 elever,
og der går 130 til 140 elever i hver klasse. Der er en masse informationstavler ude i skolegården, så noget af undervisningen må foregå derude. No, Uma is too old. He's older than me, this one. But he never graduated, so he's graduated. No, Uma went to university with a lot of my friends. Vi er nu inde i et område, der er mere tørt, og det er almindeligt at se kameler. Vi overnatter i Abellio og fortsætter nordpå næste dag. Et par appelsinske næsehornsfugle. Vi bevæger os ind i et område, hvor der produceres meget kaffe. Her tørres, afskalles og sorteres kaffen. For anden gang kører vi ind i en regnbyge. Vi kører ind for at se et stelefelt med over 300 steler fra før kristen tid. Men inden må vi lige vente på, at byen holder op. In 1986. But this one is definitely not science. But there's many different types. Vi kører nu ind i området, hvor der er tættere bebyggelse, og selvfølgelig også meget mere trafik. Vi kører ind til Jekalem Lodge, hvor vi skal bo et par dage. Vores dejlige hytte. Der er stue med masser af møbler og 2 soveværelser. Så der for en gang skyld er masser af plads til bagagen. Køkkenhaven, som gartneren var stolt af at vise frem. Traditionel etiopisk kaffeceremoni. Først rister man bønnerne. Så bliver bønnerne knust i en morter og hældt op i en kande med det kogende vand. Og så er lige kogt lidt ekstra. Og så serveres den meget stærk og meget varm. Hver aften samles skribene. Det er fordi man på hotellet har 4 tamme hyener, som bliver fodret her hver dag, inden solen går ned.
Den første aften ser vi dog kun en af hyænerne. Endnu en gang er det kolebusaberne, der fungerer som vækkeur. Vi skal ud og gå en 2 timers vandring i området med en lokal guide. Så der er jo en afstamning af, men det er ikke... Der er søndagsskole i den lokale protestantiske kirke. Han er ved at finde ud af, om vi kan se, hvordan de forbereder det der. Her udnytter man også de falske bananer. Fremgangsmåden er den samme. Dog holdes den fast med fodkraft, og skraberne er lavet metal og ikke af bambus. No, she is excuse. Ja, du presser. Man did not work. This process is not is very hard. Ja, men hendes arbejde er meget hårdt. Also, can you to Men han har jo også en alder, hvad hedder det, vores ven, dem der bor. Alt En glinte hviler sig på taget af vores hytte. Så er det igen fodringstid for hyænerne. Og i aften ser vi alle 4. Vi kørte videre nordpå og ned til Avasasøen, hvor fiskerne bringer deres fangst i land. Finish. Pelikaner og marabustokke slås om resterne.
Vi passerer Vassafloden, Etiopiens trofaste flod. Den starter i Etiopien og slutter sit løb i Etiopien. Den når aldrig ud til havet. I området ligger flere kæmpe store gartnerier. Vi er nu nået op til den stærkt trafikerede landevej mellem Addis Abeba og Djibouti, som er Etiopiens port til verdenshavene. Den sidste dag har vi til indkøb og slutter aftenen med et folkloreshow og lokal mad, inden vi flyver hjem kl. 2 om natten.